Og spiseforstyrrelse fylder bare virkelig, virkelig meget hos virkelig mange unge mennesker. Ja. Så når vi nu har fået den mulighed for at lave en ungdomsfilm, så er det da virkelig, virkelig vigtigt og virkelig godt, at vi har taget det med. Ej, har du tabt dig, skat? Fuck, hvor dejligt. Og... Sådan du selv lægger og snakker ud, eller sådan. Altså sådan... Det er et kæmpe tabu, ikke? Der er ikke så mange, der snakker højt om det. Nej, præcis. Jeg føler bare, det er meget udbredt. Ja. Jeg har heldigvis aldrig nogensinde rigtigt selv døjet med det, men jeg har mange veninder, der har gjort det. Og efter man har set det, synes jeg, at det er virkelig, virkelig vigtigt, at det bliver taget op, og der bliver snakket om det. Selvom det er sådan en kommentar om en selv, kan det jo godt stadig påvirke en anden, så sådan bare lige tænke en ekstra gang over, hvad det er, man siger til andre, fordi man ved jo ikke, om de har et problem. Jeg tror i virkeligheden, hvis man kan, så skal man bare tale om de der ting, fordi det er jo en sygdom, ligesom alle mulige andre former for sygdomme. Ej, jeg har røvet dårlig samvittighed over at spise burger i går. Så begynder ens veninder lige pludselig også at få dårlig samvittighed over, at de har spist en burger. For mig så tog det ret lang tid, sådan, også efter at have læst manus, at finde ud af, sådan, okay, det handler også om en spiseforstyrrelse. Mm. For også fordi det er så ikke udtalt, sådan, det er meget implicit, det er ikke så sådan... Det er meget tabu. Du nævner det ikke rigtigt på den måde, sådan ja. Meget sådan... Det her er det, der sker, og det, fordi det ligger så meget mellem linjerne og i de ting, du gør. Der er mange sådan kommentarer sådan, mellem piger, hvor man tænker sådan normale kommentarer, som bare faktisk ikke er normale i forhold til mad. Og sådan. Ja. Man ved jo, i og med, det er så sådan, ikke sådan noget, man taler op-agtigt, så sådan, er det også bare svært at hjælpe. Ja, jeg tror også, der er mange, der tror, at spiseforstyrrelse er én ting. Mm. Men altså, det er ikke kun dem, der er en... der danser ballet og har... Nej, eller indlagt. Er indlagt med det, eller sådan. Det er ikke kun der, det er sådan... Eller der, hvor, man, hvor det er tydeligt. Ja, sådan, det er ikke nødvendigvis tydeligt. Hvor man ikke kan se det. Ja. I de der kortfilm, man så, når man var yngre, så var det meget sådan noget. Og så spiste hun noget, så gik hun ud og kastede det op. Og det er jo det, der er sindssygt mange, der gør. Men hvis det skal vises realistisk i en film, så kan det godt blive meget sådan eksplicit, at man ser, at det sker. Så jeg føler tit, når jeg sidder med veninder og tænker over, at jeg spiser måske mere end dem, eller de spiser mere end mig, og sådan noget der, og jeg prøver at sådan... Det gruer bare til tankerne, selvom... Ja. Det er bare vigtigt at vise, at det er faktisk ikke kun en sådan sygdom, hvor man skal være, hvor man er indlagt, og hvor man kan se ens knogler. Det handler jo om du... Altså, fordi det kommer i forskellige grader. Ja. Nu til dags er det jo meget sådan noget, hvor man egentlig går og godt kan være lidt i tvivl. Altså har hun lidt problemer med at spise mad og sådan noget. Og det er jo også det, der ligesom bliver vist. Ja. Det er jo også bare vigtigt, at der endelig kommer en film om det, fordi der er jo virkelig mange unge piger og drenge, for den sags skyld, som har det. Man måske godt kan se en forskel på en af sine veninder, men at det måske ikke er slemt nok til, at man skal sige noget. Og... Men det er jo virkelig, virkelig vigtigt, også når vi ligesom... har fået den mulighed for at lave en ungdomsfilm og snakke om de tabubelagte emner eller fordomme og alt muligt, der kan være, så er det bare en virkelig, virkelig stor del af ungdommen. Det er folk, der har problemer. Det kan være alt for sådan spiseforstyrrelse eller depression eller hvad det nu kan være. Men jeg synes også, det er meget fedt, at spiseforstyrrelsen ikke ligger som det mest åbne problem i filmen. Det skulle jeg selv sige, Altså det der med, at det faktisk filmen spejler ret meget, hvordan det faktisk heller ikke er så åbent i dagligdagens samtale. Det der med, at man er bange for, om man så gør, altså gør man det værre, eller gør man det bedre at sige noget. Og spørger sådan, om man har ret til at sige noget. Præcis. Sådan, eller sådan, om det så gør det endnu værre. Og sådan, det er måske virkelig, virkelig svært at være en ven, eller en veninde, eller en kæreste, eller hvad det nu er, familiemedlem, og snakke med den person, der er udsat for det. Mm. Vi har måske mange har lidt sådan berøringsangst for at nævne det, eller hvordan man skal gribe det an, og hvordan man kan hjælpe, eller hvordan man kan sige noget. Men jeg synes også, at da min familie så filmen, så lagde de heller ikke mærke til, at hun havde den her spiseforstyrrelse, før hun sagde det højt. Mm. Og det er jo, det tror jeg også bare sætter nogle tanker om, sådan, måske burde jeg lige spørge mine veninder. Hun har jo gået med det selv, som mange gør, er gået med det helt alene, og da Lille, eller da Fanny så konfronterer hende med sådan, du går også rundt og spiser æbler og løber midt om natten, så kan man virkelig sådan, og det gik jeg virkelig meget op i og prøvede sådan at vise, men det der med, at hun virkelig får et chok over, at der er en, der har opdaget det, og der er en, der har set hende. Og så hvis jeg skulle give mig selv et råd, bare lige, så vil jeg nok kigge på, hvad det er, der kommer op på mit feed, fordi at det ser vi jo så faktisk også i filmen på et tidspunkt, hvor at Fannys lille søster. Ja, hun sidder og ser det der. At ligesom unfollow de ting og sådan sørge for, at man måske får noget lidt mere positivt, når man kigger på sin telefon. Fordi det er meget nemt bare at få en masse billeder af nogen, som ser ud, som man godt vil. Folk ved ikke rigtig, hvordan de skal håndtere det, fordi at man ikke rigtig kan sådan... Der er ikke rigtig én løsning altid. Så selvom det kan virke sådan lidt
pinligt eller sådan lidt ubehageligt og utrygt, at sådan der skulle snakke med nogen om det, så vil folk altid gribe dig og snakke med dig om tingene. Det er også det, når man taler om spiseforstyrrelse. Det er jo ikke bare kun spiseforstyrrelse, når det er værst. Når det er anoreksi eller bulimi. Ja, det kan også være overspisning. Ja, altså, det kan være så mange ting jo. Præcis. Det er noget, der er meget, meget, meget vigtigt at få snakket om. Og jeg tror, at det er mega, mega fedt, at der bliver sat ord på det. Hvem skal man være for at være den, der spørger? Skal man være den bedste veninde, eller skal man være en lidt udefra, som ikke... Mm. Altså sådan... Også det der med at passe på, hvad man siger. Altså, trigger det noget, at jeg går hen og siger, hey, jeg kan se, at... Eller, ikke på den måde, men sådan, du har tabt dig. Er du okay? Så er det sådan en, okay, nej, det havde jeg ikke selv lagt mærke til, men sådan, hvad, er det kompliment? Sådan det der med, at man går på æggeskaller, hvis man skal... Det er et meget sårbart emne at snakke. Ja. Det er fordi, der er ikke så meget fokus på det der sådan, smørspiserforstyrrelse. Sådan. Ja. Og det er jo lidt... Altså, det er jo ikke fordi, at Lilja, hun er indlagt eller noget, så det er jo sådan lidt den form for spiseforstyrrelse, hun har. Mm. Og det er jo... Det er jo lige så slemt som alt det andet, fordi det kan jo komme ud til, at det er der, hvor man altså bliver indlagt. Ja, sådan noget. Jeg synes, der er en virkelig dårlig vane mellem piger at være sådan, ej, du ser, det bliver også sagt i filmen, du ser så lækker tynd ud, hvor at sådan... Eller kan de bare sige, ej, du ser så godt ud, og så ved man ikke, om en person måske faktisk i virkeligheden. Ja, eller hvis du ser en af dine veninder, som lige pludselig har tabt sig mega meget, og du ikke lige med det samme connector the dots og tænker og sådan giver dem komplimenter og sådan, fuck, hvor ser du pæn ud. Og sådan ligger ud. Lilja går og har meget stort tøj på hele tiden igennem filmen. For sådan at beskytte sig selv, tror jeg meget. Og det gik jeg meget op i. Det der med, at hun også sådan tit sidder med lukkede arme. Sådan holder sig meget, altså holder tingene meget tæt ind til kroppen. Det er meget svært, for man vil ikke træde nogen over tæerne. Man vil jo gerne hjælpe, men hvordan gør man det på den rigtige måde? Det er jo vildt svært. Og stå i situationen, hvor man har det skidt, så har man jo allermest brug for omsorg og folk, der... tager sig af en. Yeah. Nogle gange forældrenes, ikke skyld, men sådan, de ligesom har gjort, at personen har fået en spiseforstyrrelse i første omgang. Det kan jo være ting, for man er helt lille. Og sådan, det har jeg set nogle gange. Hvis man lige pludselig har tabt sig mega meget, fordi... Og du får komplimenter på det. Og du lige pludselig har fået flere komplimenter, end du nogensinde har fået før, så føler du jo, at du sidder fast. Så tænker man, så det er jo det rigtige i dit hoved. Så det er jo den rigtige vej, du går. Præcis. Det med at løbe midt om natten, for andre ikke ser det. Fordi hvis nu der var nogen, der opdagede, at jeg løb midt om natten, hvad ville de så ikke tænke? Eller sådan med det der med æbler, eller... Ja, det værste er jo, når man kan se på en person, og man kan se, at det bare bliver værre og værre, men det er ikke en person, som... For eksempel, hvis det er en person, som slet ikke er tæt på en overhovedet, og man, det er med at bare observere det. Man kan se det fra Insta-story til Insta-story, at det bliver værre og værre. Mm. Også den der scene, hvor at, I sidder på stationen, og Fanny sidder ned, og du kommer og løber, der kan man jo også se, at sådan, det er jo mærkeligt, at du er ude at løbe om natten. Ja, der tænker man jo også, sådan, hvorfor du er ude at løbe om natten. Ja. Man ved, altså det er seriøst noget, der følger en resten af livet, fordi, altså sådan for folk, fordi at det man bare altid kan falde i igen. Ja, præcis, så derfor skal man jo også gøre noget ved det. Jeg tror bare, det er vildt vigtigt, at man husker, at man ikke er alene om det. Altså man tror altid, at alle de problemer, man har om det, så er det ene, det andet eller det tredje. Sådan, det er ikke et nyt problem, eller hvad man siger. Du er ikke den første, der oplever det. Ikke, at det ikke gør det værre overhovedet, men bare den der med sådan, der er mennesker omkring dig, som kan hjælpe dig og forstår dig. Der er ingen, der tænker lige så meget på dit udseende som dig selv. I tale sæt det, hvis du ser det omkring dig. Sådan, og ikke være bange for, og, fordi det kan kun gøre gavn, hvis du kan se, at du har en veninde, der har det dårligt, og snakke om det. Hvis man kan ændre måden, man taler om det blandt veninderne, familien, hvad end for en relation det er, hvis man ændrer tonen til, at kropsidealer og sådan noget bare ikke rigtig er en del af samtalen, så glemmer man det jo, eller man glemmer det nok aldrig, men det fylder meget mindre. Så sig til sine forældre, at man har brug for at starte til en, det kan godt være lidt svært måske, men en terapeut eller psykolog, eller sig det til sin skolepsykolog eller et eller andet, at ikke nødvendigvis, jeg har en spiseforstyrrelse, og det er mega svært, men sådan, jeg har det ikke særlig godt i min krop. Sådan. Det er sådan, man kan godt se, eller man kan ikke se det der med, at man skal virkelig sådan se hele filmen for at indse, sådan, hun har det faktisk fucking dårligt. Ja. Sådan, der er faktisk noget, der er sådan, det der med det der æble hele tiden bliver vist, det der med sådan, hun har det virkelig godt, og hun er også mega god til at vise det.